Let's go. Ja. Let's go. Jeg skulle glemt at optage. Jeg skulle først lige, jeg optaget lige, hvorfor skulle jeg lige fokus, skulle fandme det. Jeg skulle fandme da lige starte den allerede nu, skulle fandme. Hvor jeg skulle fandme lige have glemt at tænde den. Benny, ikke? Prøv lige at sige, Kenny's Crank. Benny's Crank. Kenny's. Kan du godt holde til det? Du skal bare ikke være for tæt på. Du skal bare ikke være for tæt. Kenny's. Ikke det, for en skam. Det er fordi, det er en normal lygte. Hvor kommer den fra? Gør den fra Panasonic eller hvad? Det er en, jeg har fundet engang. Det skal nok blive. Ja. Vestervang. Så man kan bedre se det, når der er lys på. Altså på min mobil. Det er så, hvad skal du se på lige? Jeg sidder lige og spiller cykelbane. Ja, det er fint, Gertrud. Gå så stille. Du skal allerførst være stille, når vi kommer ind i kælderrummene. Jeg sidder så lige og spiller cykelbane. Kom så. And light up. Se på hvordan. Jeg sidder så lige og spiller cykelbane. En pæn er lige pistolsmøgn. Jeg ved Benny. Jeg bor i en biludskoven, ikke? Jeg tror, det er simpelthen ikke. Går på. Nu skal vi sige, at vi ikke har lys til opgangen. Ja. Min mobil, den kan ikke sådan slå fra, når jeg optager. Så må jeg bare spærre for lyset, hvis der kommer nogen. Ja, vi skal lige trykke på indgangs. Prøv lige at se, jeg alligevel troede, der kom et lille dyr der. Det var bare et blad. Jeg må lige prøve at lyse ind. Ben. Kom, lad os fortsætte. Skæv. Der ligger et ispapir. Bonus. Her er en knap. Vi skal ikke til lys, vel? Nej. Så er det ikke hyggeligt. Mørkt, det er en god stemning. Nå. Det er nok det, der er en føle. Fuck det, altså, den der. Ja, det ligner en føle. Og det er min finger. Den der. Den finger. Opgang. Light off. Hey, hvad har jeg? Flashlight. Tændt. Cykler. Det er refleksen lyser, når lyser på det lyse. Cykler. Flashlight off. Flasker. Nu. Flashlight on. On. Jeg kan ikke godt, hvad flashlight betyder. Flashlight off. Lys tændt op. Lys tændt, det betyder flashlight on, og flashlight off, det betyder... Jeg ved godt, hvad on og off betyder. Off. Skal derind. Flashlight. Glep K7. Jeg var lige klistermærke der.
Vi skal nå at have gennemført alle kælderrummene inde i, så bliver vi ud. Det er svært at se på mit kamera. Kan du se det? Ja, snit. Okay, så kan man bedre lytte. Flashlight og... Skæv. Nej, flashlight. Der er kode på. En kodelås. Ja, det er en kode. Flashlight og... Hey, stay pause. Du skal den derovre. Du kan desværre ikke gemme den der gade. Du kan desværre ikke gemme den der gemte. Du kan desværre ikke den. Hey, Dust! Fortsætter sgu da bare. Ja. Flashlight on. Flashlight on. Knald og kørsel forbudt. Flashlight on. Okay. For helvede. Det er der. Der er nogen 23. Det hyggeligste rum. Min fucking uhyggeligste min. Det er en stor lås. Ja. Den kommer fra Lock. Kenny Franco. Hvor har du fået det fra? Det ved jeg ikke. Jeg lader det sjovt. Jeg lader det tegnsprogram med sjovt. Okay, oui. Ikke tænkt. Godt, så skal vi her, så vi ikke lege. Pausen lige. Den kan ikke lige stå på pause så ret lang tid. Nej, det kan vi heller ikke. Præcis, han vil så så går det alarm, så skal vi ikke sige det. Benep. Og så siger jeg bare sådan en lyd. Okay? Ja. Okay. Ja. Skal jeg finde? Det er et gammelt lort, mand. Vi er bedst ikke på det her. Der var nogen, der havde bestilt pizza der. Ja, flashlight on. Hov, hvad siger der? Der er månen. Der er månehold. Jo, jeg kan ikke se Nordstjernen. Nu prøv at zoome ind. Nu kan jeg godt. I kan se den lille bitte prik, der er det stjernen. Ej, for helvede da. Benny er på en pengeskoven. Der er Safehouse. Safe? Ja. Så kommer skiltet til privat safe. Så foran dig, så kommer skiltet til privat safe. Hvorfor herind? Det kedeligste rum. Åbner det op. Flashlight on. Luk døren. Refleksion. Sikke en mega kontakt. Hvad? Det er en mega kontakt. Ja. Bo det i.
Så hænger malebøt. Den kan man ikke få igen. Hvad er der herinde? Det kunne jeg ikke sige, at man skulle i skole. Jo, han. Shit, nok da. Nu ses jeg. Vi ses. Luk lige døren, så vi ikke bliver afsluttet. Det var så smukt herinde. Ja. Shit, det var det. Der er en dør der. En dør. Baby. Okay, og det er det medicinrum, er det ikke? Jo. Du mener, jeg tror, det var forrige sidste år. Ej, hvor sejt, ligger det stadigvæk. Det er snuset. Ej, hvor sejt. Jeg har ikke knust dem alle sammen, kun. Nå, fortsæt. Det er sådan. Så er det taste derfor. Okay, vi går ud på optaget. En krukke. Og så lige opgang til de lys, så ikke? Vidste. Okay. Wow. Lad os tænde noget lys. Ja. Hvad er der? Det er sådan noget ståsæt. Jeg skal lige åbne. For helvede. Jeg tror ikke, den er. Det var den hele sidste år. Den er væk. Fuck det. Rasmus, hvis du skal låse. Du gør det. Ja. Det gør jeg lige, når jeg kommer hjem fra Kim. Det er simpelthen nogle åndssvage låse, det her. Nogle gammeldags låse. Ja. Det er ligesom kendelsesprøve. Nej. Med bænke. Rasmus, jeg har lige starte og spille på samme tid op med mig. Så kommer jeg til at se det på din synsvinkel. Jeg skal også have igen. Jeg skal stadig gerne igennem med megabyte til i morgen. Jamen så ser vi den bare, når vi kommer hjem på spillet. Ja. Kom. Fordi jeg har kun 64 megabyte. Det er ikke 5 videoer efter 10 minutter. Så jeg skal prøve at være her nu. Måske det betyder noget lys. Der er masser af cykler her i kølet. Hey, det er det ene. I må hellere skynde sig på færdig, min tid den er ved at gå. Og se. Ja. Din eller lang. Okay. Du kan godt til mig nu. Ej, I kan godt tage det sidste lange kælderrum. Klart light op. Lukker lige døren, så ikke det er afsløret. Offeren. Det er chili. Det er en chili. Nå, guldflasken, den er væk. Det er jeres rum. Ja. Okay, åbner du? Ja. Så der var stor svar. Lad os se. Hey. Au, for satan.
Det er der med slås. Og den der mærkelige tagrand. Flashlighter. Først lige skynde os og kigge, hvad der er herinde. Lighter. Flashlighter. Der er en dæk. Der hænger en af Gertrudstrømmer. Pas på. De springer i luften. Flashlighter. Vi skynder os at tage den anden lange opgang. Flashlighter. Der er safe house. Der kommer måske noget så offentlig safe house. Jeg skal vi tjekke dig. Ja. Det er skidten, den er grøn. Du kan desværre ikke hjem. Ja, det kan du godt. Du kan desværre ikke gå til lidt. Jeg sidder så lidt. Det er vi endelig gemt. Vi tager den her fra. Flashlighteren. Ja. Okay. Hey, der er Hvor? Herovre, der har vi skuter derinde. Ja. Vi skal skynde os igennem en nyhed, den går. Gå. Okay. Det er lige sådan her. Nej, så er det kun vores. Så vi gemmer lige det her. Prøv du. Du skal også lave et kode. Okay. Den stop først. Okay, skal jeg over videre? Alle døren de er lukket. Vi skal være stille. Prøv at kigge. Nej, vi kan bare skubbe dem ind. Nu er vi med. Det er lidt sent. Ja, det er. Flashlight hjælper ikke her. Og jeg kan tage lys. Hvad gør du? De. Ben i øjeblikket. Prøv at kigge. Så lad det åbne nu. Ja. Hey. Jeg lige brugt det i, vi så hvis det. Jeg ved, der ligger en lort herinde. Helvede. Flashlight. Helvede er der sket herude. Det ser ikke godt ud. Nå, jeg ved heller ikke vide. Jeg tror, det er sådan en handicap-toilet, der er fjernet. Ja. Så sikkert skidt ned på dig. Jeg ved aldrig, hvad unge mennesker de gør nogle dage. Nej, så skal der. Prøv at gå sådan her. Okay. Vi går op der. Der er nogen ude i udgangen. Og så igen, jeg tror der stod, at det var privat. Det er også sådan en branddør. Det er ikke på den vej. Hvorfor? Jo. Men du har ikke særlig meget tid med. Nej, ikke mere. Det er ikke helt. Der ligger en dåse. Jeg skal lige se, hvad det er for en. Det er en Carlsberg. Her er noget i. Det er øl. Gå træd på den. Nej. Ja. Hvad klatter? Der er en kyssemund på. Nå, vi ses. Hvad er I? Den her vej nu? Ja. Jeg tager du til trapper, jeg skal trække det.
en flashlight. Flashlight off.